Hej venner, i dag der vil jeg bede forbøn for fysisk og psykisk helbredelse. Så oplever du problemer på disse områder, så sæt dig tilbage og bare slap af og tag imod. Du skal ikke gøre noget, du skal ikke tro på, hvad jeg siger, eller noget som helst, du skal bare tage imod. I Jesus almægtige navn, tak fordi din herlighed og din nåde og din barmhjertighed, den forløser sig og omslutter den her person. Tak for en manifestation af din hellige ånd omkring den her person. Tak for lægedom til deres følelser, til deres tanker og til deres sjæl. Tak for lægedom til alle organer i deres liv, eller i deres krop. Tak for lægedom til alle organer i deres krop. Tak for liv til alle områder af deres tanker, følelser og traumer. Tak for liv og overflod. Tak for genoprettelse af hele legemet fra toppen af hovedet til bunden af fødderne. I Jesus navn, der takker jeg dig for en manifestation af den hellige ånd. Hvis du oplever nogle sensationer i kroppen, i sindet, i tankerne, så bare bliv siddende i det, indtil det stopper. Og jeg takker bare Helligånden for lægedom til følelser, tanker, sjælen og kroppen, alle organerne i kroppen. I Jesus navn, der beder jeg. Amen. Kommenter, hvad du oplever. Ikke bare nu, men over de næste par dage. Og læg mærke til, hvad der sker. Amen.